Maria. Kom indenfor. Hej Peter. Hvordan går det? Fint. Hvad med dig? Også fint. Jeg har en gave til dig. Det er en bog. Tak. Er det en ny lampe? Ja, den er fra IKEA. Nå. Hvad laver du? Jeg laver mad. Og ser fjernsyn. Er du sulten? Ja. Og tørstig. Jeg tager lige et glas vand. Åh nej! Vi køber en pizza. Hvor er avisen? Den ligger i sofaen. Hvor er telefonen? Den ligger på bordet foran computeren. Jeg ringer. Hvad er telefonnummeret? Det er 21 09 17 13.